Anne-Marie er en af de tre studerende, som har set nærmere på planlægningen af Nationalparken Lille Vildmose. Og den væsentligste kritik retter sig mod, at lodsejerne i og omkring mosen ikke blev ordentligt informeret meget tidligt. Det har jo betydet, at hele projektet er gået i hårdknud herude. Og lodsejerne de har fuldstændig mistet tilliden til myndighederne, så man kan ikke rigtig komme længere lige nu i hvert fald. Set i bakspejlet, så burde vi nok have pumpet cyklen og så kørt rundt og snakket med hver enkelt af de lodsejere, der havde jord inde i kerneområdet. Hvorfor? Fordi så havde vi i hvert fald sluppet for den kritik, der har været, hvor at man, selvom vi har holdt mange møder, og hvor det var offentlige møder, men vi er blevet kritiseret meget for, at vi ikke har taget personlig kontakt til de mennesker, som skal lægge ryg til det her projekt. Det ved jeg ikke, hvad det ville have gjort, for det kommer man på at snakke med os om, hvis det var en jordfordeling, som rapporten ligger frem til, de unge mennesker fra universitetet har lavet, at nu, så kunne der godt ske, at det har hjulpet noget, men det har aldrig været lagt op til i hele forløbet. Og netop omfordeling af jorden er det løsningsforslag, som de studerende kommer med, altså at jorden skal fordeles bedre mellem lodsejerne og at ny jord i nærheden skal tages i brug til udvidelser. Det vil måske være en drastisk løsning, men eventuelt flytte hele landbrugsejendommen ud for området, så man bliver fri af de begrænsninger, der er herinde. Det lyder som en meget ambitiøs plan. Det gør det, men hvis man vil have en nationalpark, så er man også nødt til at tænke ambitiøst. Den mulighed den er jo åben, men det kan man jo forholde sig til, når vi kommer så langt hen. I den nuværende fase, der har vi bare sagt, at lodsejerne skal holde skadesløse. Og det synes jeg, det burde være betryggende. Hvad er skadesfrit? Altså, i et nationalparkprojekt, der står, at vi kan drive landbrug, som vi gør i dag. Men min forretning, den kan jo ikke. Altså, jeg er nødt til at følge strukturudviklingen i landbrug og i hele Danmark. Altså alt muligt andet, der sker noget hele tiden. Og det kommer vi ikke til. Vi kan synge lige stille ned. Det er det, der kan ske her.